Vi har lavet et forsøg på baggrund af at undersøge, hvorfor citroner er surere end appelsiner. Og formålet med forsøget er at bevise, at citroner har en højere koncentration af citronsyre end appelsiner. Og det har vi gjort ved hjælp af syre-base-træning. Når vi nu snakker om syre-base-træning, er det en god idé at definere, hvad en syre og base er. Og vi ved fra hjemmet, at en syre smager surt, og en base er fedtopløselig. Men i dag bruger man andre definitioner på, hvad en syre og base er, som er fremsat af danske kemikere Johannes Niklas Brøndsted, hvilket er, at en syre afgiver hydroner, og en base optager hydroner. Derudover gælder det for alle syrer, at de danner oxonium ved reaktion med vand. Og det er altså tilstedeværelsen af den her oxoniumion, der gør opløsningen surt. Derudover kan en base indeholde hydroxidgruppe. Og jeg siger kan, fordi det ikke er alle baser, der indeholder en OH-gruppe, hydroxidgruppe. Og det med, at en syre afgiver hydroner, så optager basen hydroner, kaldes for en hydronoverførsel. Så en base, eller en syre-base-reaktion, kaldes for en hydronoverførsel. Det er også en god idé at snakke om, hvad der gør en syre-base svag eller stærkt. Definitionen på en stærk syre er villigheden til at afgive hydroner. Jo bedre syren er til at afgive hydroner, desto stærkere er den. Man siger også, at en stærk syre reagerer fuldstændig i en reaktion. Og hvis man nu skal sige, hvis man nu skal vise, at noget er reageret fuldstændigt, skriver man reaktionen op med en pil. Et eksempel på det kan være saltsyre, der reagerer med vand. Saltsyren, HCl, afgiver en hydron til vandmolekylet. Derimod saltsyren afgiver en hydron til vandmolekylet, og der bliver dannet klorid-ion og oxonium-ion. Og det er skrevet en pil, fordi at reaktionen er forløbet fuldstændig, så derfor skrives det med en pil. Og HCl eller saltsyren er en stærk syre. En svag syre er ikke særlig villig til at afgive hydroner. Og et eksempel på en svag syre kan være eddikesyre. Og eddikesyren afgiver en hydron til vandmolekylet. Og der bliver dannet så igen oxonium. Men på grund af, at eddikesyren ikke har reageret fuldstændig, og den mangler stadig at reagere, det er ikke hele eddikesyren, der har reageret, skrives med dobbeltpile. Det vil sige, at reaktionen kan forløbe begge veje. At igen kan oxoniumionen afgive en hydron, og så bliver der dannet det her, og så kan det ske igen og igen. Så reaktionen kan forløbe begge veje. Og det er så en svag syre, fordi den ikke er villig til at afgive alle dens hydroner. Der vil jeg gerne beholde nogle af dem. Det er klart nok. En stærk base, det er så villigheden til at optage hydroner. Et eksempel kunne være hydroxidgruppen faktisk, det er en stærk base. En svag base er så ikke særlig villig til at optage hydroner, det kunne være klorid-ionen, som ikke er særlig stærk. Når vi nu snakker om koncentrationen af citronsyre, så er det en god idé at definere, hvad koncentration er. Og koncentration angiver, hvor meget syre, der er opløst i et bestemt volumen af en opløsning. Og der snakker om to forskellige begreber inden for koncentration, kan man sige. To forskellige slags.
Og det er den formelle koncentration, som er det, der blev nævnt før. C, eller har symbolet C, som står for den formelle koncentration, og har enheden mol per liter. Det var det, vi lige nævnte før i vores formelberegning. Den anden er altså den aktuelle koncentration. Og det er det, der rent faktisk er i opløsningen. Og det angives i nogle kantede parenteser, så man kan vide, at man faktisk snakker om den aktuelle koncentration, og ikke noget andet. Så det skal angives i kantede parenteser. Ud fra forsøget har vi fået disse resultater. Vi nåede ikke at lave appelsinen, så den har jeg taget fra en anden gruppe, lavskole. Vi nåede at lave citronen, og som man kan se, at den havde lang tid. Vi startede med at finde ud af, hvad pH'en var, uden at tilsætte noget i, og det var 2,6. Og vi ved jo, at citronen har en lav pH, så det skal gerne stemme. Vi startede med at putte 1 mm i gangen, men da vi nåede det omkring 25, kan vi se, at der var stadig lang vej, og vi var langt bagud, så vi begyndte at sætte 10 ml i. Men da vi nåede til 40, stoppede vi med igen med at sætte 10 af gangen, og begyndte at sætte 1 af gangen, fordi at de andre fik en farveskift mellem 40 og 50. Så vi var lige nødt til at gøre det igen med 1 mm af gangen. Og der omkring 51,5 fik vi et farveskift. Så vores ekvivalenspunkt fik vi efter vi har tilsat 51,5 natriumhydroxid. Og der har vi så fået en pH på 8,62 her. Med appelsinen, der har de så fået, så har de startet med 3,54 pH, uden at tilsætte noget natriumhydroxid i. Og de har så fået deres ekvivalenspunkt ved 8,85 tilsat natriumhydroxid og en pH på 7,84. Allerede her kan man faktisk sådan nogenlunde se, hvad der så er mere surt, fordi at der skal mere til for at finde ekvivalenspunktet med citronen, og der skal tilsat mere natriumhydroxid for at der sker en farveskift, for at man har fundet ekvivalenspunktet, end der skal for appelsinen. Men det er bedre jo at have bestemte og præcise regninger, som vi vil komme ind på nu. Derved kan vi så konkludere ud fra vores beregning og vores forsøg, og faktisk vores observerede resultater, at koncentrationen af citronsyre i citroner er større end appelsiner. Og derfor smager citroner så mere surt end appelsiner.